Landbrug i Danmark bliver større og større, og det stiller store krav til landmændene at komme rundt og tilse alle sine marker for sygdomme og næringsstofmangel eller andet. Og der kan droner være en væsentlig faktor til at spare tid og samtidig opnå en rettidighed i bekæmpelse af sygdomme for eksempel. Plantestress, det kan være altødelæggende. Det kan være utroligt dyrt, hvis man har nogle sektioner af planterne, der ikke får vand, og der ikke er, det er en weekend, hvor der ikke er overvågning på det. Eller du får et skadedyr, der ikke bliver opdaget i tide. Det, vi har sat os for hos Teknologisk Institut, det er at finde løsninger til landbruget og til gartnerierne, for at de kan blive mere effektive i deres produktion. Og det gør vi blandt andet ved at bruge avancerede sensorer. Vi bruger droneteknologi, som kan bringe de her sensorer ud over markerne, ud over planterne. Og så gør vi det i samarbejde med agronomerne og dem, som har domæneviden og dem, som kender til behovene ude hos gartnerierne og hos landbruget. På Teknologisk Institut der arbejder vi med den næste generation af droneteknologi. Nogle af de teknologier, vi arbejder med, som kan gøre dronerne rigtig brugbare, det er indendørs positionering af droner, det er antikollisionssystemer, det er autonomi, det er automatisk baneplanlægning, og det er vores shared autonomy-koncept, hvor vi faktisk deler arbejdet mellem et automationssystem, i det her tilfælde dronen, og en operatør eller et menneske. Med det hyperspektrale kamera optager vi lysudstrålingen fra planter, eksempelvis i en hel masse spektrale bånd. Også spektrale bånd, som vi ikke kan se med det menneskelige øje. Og det betyder faktisk, at vi kan se en række forhold for planterne, som vi normalt ikke ville kunne se med almindelige kameraer. Dronerne i sig selv giver ikke den store værdi, men i det øjeblik, vi kan kombinere dem med vision-teknologien, en automatisk behandling af data fra kameraer, og faktisk kan levere en præcis information, som kan bruges i gartneriet i landbruget, så har vi lige pludselig en droneteknologi, der er med til at skabe rigtig høj værdi.